Day. Skippy. Cheek. Sang. Hedder det? Ramulade. I kender sikkert alle sammen vafler. Så so, yes. Her. Den første. Okay, lad os bare komme i gang. Okay, så han har lavet en efterligning af Albert Dyrlund. Hvad fanden har du gang i? Dennis! Ha? Slask, slask, mamma! Vi klapper lidt med patterne! Det lyder godt nok sjovt! Til højre, slags til venstre, for vi klapper lidt med patterne. Vis mig dine mandepatter, eller jeg sprøjter remoulade ud over dig. Du. Det står til bare. Jeg er ved at tage lidt på, bliv lidt halvklam. Gå for hot og sammen. Det er ham, der er med i Køl Grillbar. Altså, ved jeg ikke, hvem ham med den røde, eller hvad det er for en jakke er. Brille, der kører vi hen. Der må lave vi feel igen og igen. Jeg har fået strækmærker, de begynder at spænde. Men vi er ligeglade, for vi er rigtige mænd. Så syltet af kur kan blandes med kålen. Nej, men om mig, så er vi i mål. Remme min år, remme min skål. Remme over alt, det må du forstå. Altså, det ved man ret nice. Jeg vidste ikke, ham der er noget Dennis. Ham der med den der tur, det skulle være. Slags til højre, slags til venstre, for vi klapper lidt med patterne. Blodtyp er remoulade, så hold kæft. Det er ret griner. Store bie, mamme Luca, for det er hans kamp og sugar. Der går kun et par minutter, ramo i madamens trusser. Jeg er et sexy kål, ringer lige en fælleskål. De kalder mig en hakke. Det der, de gør det. Nej, jeg hørte. Runder med brunner, runder og runder. Maven, der brummer, ja. Straffer, der kommer. Fut, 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 tager til halvvalg. Stå bare ved lytter, ligesom rocknaller. Havnefest i katteminden, i pølsevogn, der kan du finde. Nu du det kan på og gør, vi napper lige hver en kvinde. Yes. Vi klapper lidt med patterne. Den er ret nice. Den er ret mange lige her. Slags til højre, slags til venstre, for vi klapper lidt med patterne. Min fag er sådan set. 500.000 visninger. Det er, jeg tror, det er den 20. i dag. Omkring en uge. Ja, tak. Det har jeg også set. Den var fin. Undskyld, kameraet måske vendt forkert. Nu kan det gøre vi. Tak fordi I så meget. Den her video. Like og subscribe. Ellers ses vi bare i min næste video.